indenfor. Og ikke rør ved broen. Det her det er også en røgfri båd, og så har vi redningsveste under alle sæderne. Yeah, so first of all, I just need your full attention because your safety is of course our #1 priority. We're going to be sailing under a lot of very low bridges today. So every time we go on a bridge, please sit down, mind your head, keep arms, hands, legs inside at all times. Don't touch the bridges. This is also a non-smoking boat and we have life vests under every seat. Yeah, so welcome on board. Today the captain is me and she will be taking us safely through the canals of Copenhagen. My name is Charlotte and I will be your guide. Ja, så velkommen ombord. I dag der er det Mie, der er vores kaptajn, hun skal sejle os igennem Københavns kanaler, og så er det mig, Charlotte, der skal være jeres guide og fortælle jer lidt om det, vi kommer forbi. Og jeg ved jo, vi har nogle danskere ombord, men nu spørger jeg bare lige, om der er nogen, der godt kunne tænke sig, at vi tager den på dansk også, fordi ellers så bliver det bare, okay, yes, ja. Cümle nasıl okeyleşti? Sonra anlamadım. Kaan'ın en sevdiği şey. Şöyle bir yayalım. Bir tane resim çek. Ya şunları bu açıdan nasıl yapabilirsin başka sulara? Sen çekmiyorsun şey yapma. Çekeyim bir şeyler. Çekemezsin abi. Çektim. Çek kamerayı olarsın, tamam mı? Tamam. Ben video çekiyoruz abi. Ben video çekmiyorum sadece. Bana oradan olarsın. Bak işte köprü geliyor. Akma dediği zaman. Geliyor olsun abi. Sen kalk, köprüden atla tekrar. Bu köprüden atla tekrar. Şöyle yapsam, şöyle köprünün altını çekerken. Okay, so we have our first bridge coming up here. So it's very important that everybody sits down and mind their heads. Ja, så kommer vores første bro, så vil venlige at sidde ned og passe på hovedet. Mange tak. Onlar bizi çekiyor, biz de onları çekiyoruz. Yeah, so now we are sailing out of the canals of Nyhavn, and yeah, you've probably seen Nyhavn on pictures if you googled Copenhagen before you came here. So Nyhavn was dug out 350 years ago by Swedish soldiers and Danish, no, not Swedish soldiers, Swedish war prisoners and Danish soldiers. So the king had a free passage all the way up to the King's New Square. So that also meant that a lot of sailors were here in this area when they were coming in with their ships. So it was a very different vibe than you see here today, where today we have a lot of families and tourists going for lunch and ice cream. Ja, så sejler vi altså ud af Nyhavn nu, og dengang Nyhavn blev bygget for 350 år siden, der var det altså svenske krigsfanger og danske soldater, som gravede kanalen ud. Og dengang der var der sådan lidt en anden stemning, der var her i kanalen, fordi der var jo en masse sømænd. Så ja, i forhold til i dag, hvor det jo altså primært er familier, der går ud og spiser frokost og går på café, og også en masse turister selvfølgelig. Yeah, and now we are gonna pass here on our left side. This large modern building here with a lot of glass. This here is the new Royal Theatre, the newest addition to the old Royal Theatre, which is down on the King's New Square. And yeah, they have a lot of different plays in there almost every night going on. Right now, for example, one of them is The Little Mermaid, and they of course also had to choose which one to be the first, and they were done building it. And then obviously chose Hamlet by Shakespeare, because if you have any like Shakespeare fans, you know that Hamlet, he was a Danish crown prince living
in the castle of Kronborg. And Kronborg is only 40 kilometers up on the coast, so if you want to visit it, that is also possible today. Ja, så sejler vi forbi skuespilhuset her på vores venstre side, som altså er den nyeste tilføjelse til det kongelige teater, som ligger ellers nede på den gamle på Kongens Nytorv ved den gamle scene. Og der er altså masser af skuespil derinde stort set hver aften, og lige nu er blandt andet Den Lille Havfrue som et skuespil. Og ellers så skulle man jo også vælge, hvad for et skuespil der skulle være det første, da man var blevet færdig med byggeriet. Og der valgte man selvfølgelig, at det skulle være Hamlet af Shakespeare, fordi Shakespeare jo altså skriver om den her danske kronprins, som bor oppe på Kronborg. Og hvis man har lyst til at besøge Kronborg, så kan man også gøre det. Det ligger bare 40 kilometer oppe af kysten. Yeah, and now coming up on our right side, we have this small park coming up here, and this is the newly opened Opera Park. And the Opera Park here has already gotten very popular. As you can see, there's a lot of people sitting in there enjoying the sun, and they have a super nice cafe. So if you find yourself in the area, I can really recommend going for a walk there. And of course, right next to the Opera Park, we have the Opera. So you can see this beautiful big building right here behind the Opera Park. Ja, så sejler vi altså forbi Operaparken nu her på vores højre side, som lige åbnede her i år, og den er allerede blevet rigtig populær. Vi kan se, der er altså mange mennesker, der nyder solen. Der er også en rigtig fin café derinde, og selvfølgelig lige ved siden af Operaen, Operaparken har vi altså Operaen. Yeah, this beautiful building here was a gift from Mads Mc-Kinney Møller, the former CEO of Maersk, and he wanted to give something back to Denmark and the Danish people, so he built this beautiful opera house for us that fits 1,400 people. And we have some fans waving. Hello fans! Hello! Ja, så Operaen var altså en gave fra Mads Mc-Kinney Møller til det danske folk. Han ville gerne give noget tilbage til Danmark og til danskerne, så derfor så byggede han den her flotte bygning til os, som altså har plads til 1.400 mennesker. Yeah, and also an interesting fact about the opera is that it's not only used for opera, but every summer the roof will actually be used as a diving platform. Yeah, so you can see it's flat. It makes the perfect diving platform, obviously. It's only 27 meters of a dive, so that's easy peasy, you know. So yeah, you can just participate. Red Bull, they will, yeah, I think they're hunting for brave people every summer to go here and be part of their competition. Ja, så Operaen bliver altså ikke kun brugt til opera. Hver sommer der bliver den altså også brugt som dykkeplatform, når Red Bull de inviterer modige mennesker til at hoppe hele vejen fra taget og ned i havet. Det er altså et dyk på 27 meter. Yeah, and now if we turn our heads again on the right side, we have this large grey building out here on the horizon. You can see there's some smoke coming out on the top. And this here is Copenhagen, and Copenhagen actually produces around 25% of all electricity to Copenhagen. But it is actually a very creative building because it's also a ski hill. Yeah, so on the side, that's a ski hill, and you can go skiing all year round, also on a day like today, because they made it out of something special, some special grass, so you can just slide down whenever you want. And they actually also made the tallest climbing wall in all of Northern Europe on the side of the building, so you just put your skis on your back, climb up, enjoy the view, and then ski down. Ja, så har vi altså Amager Bakke herude i horisonten, som er det her store grå bygning med en masse røg, der kommer op af skorstenen. Og Amager Bakke producerer ca. 25% af al strøm til København. Men Amager Bakke er altså ikke kun et forbrændingsanlæg, det er faktisk også en skibakke. Og så er der altså også en klatrevæg på siden, så man kan klatre hele vejen op, nyde udsigten og så stå på ski ned. Yeah, and all of this here we're passing now on our right side is a military area. We can see we both have a submarine here on the shore, this large black submarine. This is called the Seal and has been turned into a museum. And the same actually goes for the grey warship we see here in front of us. That has also been turned into a museum. So yeah, if you're interested in military and navy history, this here is definitely the place to go. Ja, så sejler vi altså forbi Salen, som er den her store sorte ubåd op på bredden, og også Peder Skram, som er den her store fregat. Og dem kan man altså begge besøge, hvis man har lyst til det, fordi de er altså blevet lavet om til museer, så engang var de jo altså i krig, i både under den kolde krig og så også i 2003 Irak-krigen, men altså ikke længere, så ja, det er et godt sted at starte, hvis man er interesseret i sådan krigshistorie. And
coming up now on our right in front of us, we have the Royal Yacht. So yeah, it's not always here, but it is here today, just returned from Sweden, coming right here, this beautiful white ship. Ja, så har vi altså kongeskibet Dannebro, som kommer lige her, hjemvendt fra royalt besøg i Sverige her for et par dage siden. Yeah, so we are very proud to say that the Royal Yacht here is actually the oldest Royal Yacht in the world. It's named after our flag, Dannebro, that you also see here at the end of the ship. And we like to say it also that our flag is the oldest national flag in the world, and it fell from the sky 800 years ago when we were at war, and then God, he just sent it down to us and we won the war, of course. Yeah, it's a true story, you know, I was there. No. But yeah, we will see Dannebro all over the city. We love to flag our flag. Ja, så kongeskibet hedder jo Dannebro efter vores flag, som altså faldt ned fra himlen for 800 år siden, hvor vi var i krig. Vi var ved at tabe, men så falder Dannebro simpelthen ned fra himlen, og så vinder vi selvfølgelig krigen, og så har vi altså den dag i dag nu det ældste nationalflag i hele verden. Yeah, and also coming up in front of us, we have a large building with a red roof, and this here is a fortress called Battery Sixtus, which is still in the use by the Navy, and they also have cannons sitting here on the shore. But the cannons are obviously not for war, they are for marking the sunrise and the sunset. The only thing is that the sun will actually rise at 4:30 in the morning here in Denmark in the summer. So the neighbors that are living in the houseboats right here, they get very annoyed, of course. So they made a deal with the military that the sun will officially rise at 8 a.m. So they can sleep a little longer. Ja, så sejler vi forbi Battery Sixtus her på højre side, og der kan vi se, at der er stadigvæk kanoner på bredden, og de bliver brugt til at markere solopgang og solnedgang hver dag, hvor man altså skyder kanonen af, og så har man altså indgået en aftale med naboerne og militæret. De har indgået en aftale om, at solen officielt står op kl. 8 hver dag, så man ikke bliver vækket alt for tidligt. Yeah, and also if we are still looking to our right side, we can see this very industrial looking area here. There are some colored containers we're passing now. These here are old containers being turned into student dorms, yeah? Sounds way worse than it is. They have actually gotten super popular over these last years, so there's now a wait list that you need to sign up for if you want to live there. Ja, så har vi altså Urban Rigger, som vi lige har sejlet forbi, som er de her gamle container, der er blevet lavet om til studieboliger, og de er altså blevet meget populære her over de seneste par år. And this entire area that we are sailing past here on our right side, yeah, you can also see there's some people bungee jumping. You see the crane, everybody. There is some brave person up there. And that's because all of this area here has been turned into a very creative area. So it used to be the biggest workplace in all of Denmark with a lot of factories. But today you can do bungee jumping, trampolines, paintball. They also have a street food market out here. So art galleries and bakeries. So yeah, if you want to explore something a little bit outside of the inner city, this here is definitely a very good place to start. Refshaleøen has gotten super popular over these last past years. Ja, så kunne vi altså lige se, at der er nogen, der hopper i bungee jump her fra kranen og herude på Refshaleøen. Og det er altså fordi Refshaleøen har ændret sig rigtig meget herover de sidste par år, hvor det har jo været Danmarks største arbejdsplads med en masse fabrikker derude. Men i dag der kan man altså lave rigtig mange sjove ting derude. Man kan altså spille paintball, hoppe på trampoliner, hoppe i bungee jump. Man kan også gå på madmarked og på museer. Og så har de også en masse gode bagerier derude, så det er altså et område, som helt klart skal opleves, hvis man ikke har været der før. Yeah, and now we are on our way to meet a very special person. She might be very difficult to spot today because she is small, so please don't get too underwhelmed. I am warning you now, she is tiny. I am of course talking about the Little Mermaid. Yeah, she will be coming up on our right side in a second. Ja, så kommer et lille havfrue til at være på vores højre side lige om lidt. Yeah, and if you want to see her from the shore, we do have hop-on, hop-off buses that go all the way out here, and you get 20% discount with the ticket that you bought for the boat. Så hvis man gerne vil have ud med bus, så har vi altså hop-on, hop-off busser, som kan tage ind og ud og være for 20% rabat med den billet, man købte til båden. Yeah, so zoom in on your phone, put your glasses on so you can really see her. Can be a little bit difficult to spot because yeah, she is not the size of the Statue of Liberty, but I think she is maybe the most photographed attraction here in Copenhagen. And she was a gift from the brewer Jacobsen, who was the son of Isa Jacobsen, who founded Carlsberg, you know, probably the best beer in the world. Yeah, and he had been to the ballet where he fell in love with the ballerina who played the Little Mermaid, so he asked if he could make a statue of her and give it to the city of Copenhagen. And she said yes, but I will only model for the face. Nothing below the chin.
But the artist, he said that's fine, my wife can do the rest of the modeling, so she did the upper body, and then of course a mermaid tail at the end. Ja, så den lille havfru, hun er altså en gave fra Brygger Jacobsen til København, efter han havde været i Det Kongelige Teater for at se en ballet med den lille havfru, hvor han så simpelthen blev så forelsket i hende, der spillede den lille havfru, han gerne ville lave en statue af hende og give til København. Og det ville hun gerne være med til, men hun ville kun stå model til ansigtet, så heldigvis så Edvard Eriksen, som var kunstneren, hans kone, kunne stå model til resten, og så har vi selvfølgelig også lavet en havfruhale til sidst, hvor benene skulle være. Yeah, and she has been sitting on the rock for almost 110 years, and yeah, she's been through a lot. She's actually been decapitated twice. She's also lost her arm 4 times. She's been covered in paint, and then once we also sent her to China, but this was on purpose. Yeah, to make her feel like home sitting here at the World Exhibition in China, we sent 10,000 liters of water from the harbor with her. I don't know how they did it, but they did. And then instead we just had a flat screen where she normally sits, live streaming her sitting in China. Ja, så den lille havfru, hun har altså siddet på sit sten i omkring 110 år, hvor hun har været igennem lidt af hvert. Hun har blandt andet mistet hovedet 2 gange, mistet armen 4 gange, og så har hun også blevet dækket af maling. Så tog hun jo også til Kina til verdensudstillingen, hvor man havde taget 10.000 liter vand med fra Københavns Havn til hende, så hun skulle føle sig hjemme. Og så i stedet for så havde man altså bare sat et fladskærms-tv op, hvor hun normalt sidder, så man kunne se hende sidde der i Kina. Yeah, and on our left side now we have the beautiful royal yacht. You can see it here a little bit better. Så har vi altså kongeskibet igen her på vores venstre side. And the royal yacht will take the royal family all around the world if they want to. Normally they go on a summer cruise around Denmark, also to Greenland and the Faroe Islands. But they can also take it on vacation further away, like if they want to go to the Virgin Islands or something like that. Ja, så kongeskibet kan altså blive brugt til både sommertogt og også sætte sig til Grønland og Færøerne, og selvfølgelig også bare rundt på ferie, hvis kongefamilien har lyst til det. And when the royal family are waiting to board the royal yacht, they will be waiting in the royal pavilions that will come up here on our right side. So we have these 2 small grey houses with the green roofs. That is where the royal family are waiting before a smaller boat will transport them to the big ship. Ja, så har vi altså de kongelige pavilloner heroppe på højre side, hvor kongefamilien de venter, inden de skal ombord på Dannebrog, og det gjorde de jo altså her forleden, da de skulle til Sverige. Yeah, and also now coming up here, we both have a large, yellow boat coming here on our right side. This here is the harbor bus, and it's actually gotten very popular here. It connects the city from both sides, so it is inspired by the harbor buses in Venice, because Copenhagen is more or less split in 2 with the ocean in between here. So these buses, they are zigzagging their way all through the harbor, and you can even bring your bicycle with you. So a lot of days they also use it as a daily commute, and if you have like a ticket for the metro or the bus, you can also use it here on the harbor bus and try it out. Ja, så har vi altså lige sejlet forbi havnebussen, som jo altså forbinder Københavns Havn rigtig fint, og den er inspireret af havnebusserne i Venedig, som jo altså sejler også og forbinder byen der, fordi København jo lidt er splittet op i 2, og der kan man altså både tage cykel med og bruge rejsekort og sådan noget, så det fungerer rigtig godt, at det er der mange københavner, der bruger hver dag. Yeah, coming up now here we have 3 large warehouses. We are starting here with the brown one coming up. First, and these here stand as a reminder of a dark chapter in Danish history, because Denmark, like many other European countries, used to have colonies, and Denmark had colonies in both Africa, Greenland, and in the West Indies. And in here they would store the things that they brought with them back from the colonies. So, for example, sugar, spice, cotton, whales from Greenland. So obviously they're not used for that anymore. The first one is a museum, and the 2 other ones are apartments. Ja, så sejler vi forbi pakhusene, som står inde på højre side, som altså fra dengang, at Danmark havde kolonier. Og dengang, der havde Danmark kolonier i både Afrika, Grønland og Dansk Vestindien. Og det blev de selvfølgelig ikke brugt til længere til at opbevare alt det fra kolonierne. Så i stedet for, at det første blev lavet om til et museum, og de 2 andre er blevet lavet om til lejligheder.
Yeah, and now something completely different coming up on your right side again, behind the trees here. We have some large mansions. They are beige and have a dark roof. And there are 4 mansions, and this here is the Royal Palace of Amalienborg, yeah. So where our king, Frederik X, lives with his Queen Mary and their 4 children. And then also our other queen, Margrethe II, who abdicated this year. They all live in here. They are not at home at the moment. I think they're preparing for their visit to Norway, because the flag is not up, so that's how I know. But if you want to go and visit Amalienborg, you can still see the changing of the guards every day at 12. Also a smaller change every second hour, so at 2, 4, 6, 8 and so on. Also in the night if you're up at that time. One of the mansions has also been turned into a museum, so you can go and visit it if you're curious to see what's inside. Ja, så har vi altså Amalienborg lige her foran os nu, hvor både kong Frederik bor sammen med dronning Mary og hans 4 børn, og selvfølgelig også dronning Margrethe. De bor alle sammen der, men jeg kan ikke se, at der er nogen hjem lige nu, fordi der er ikke noget flag oppe over palæerne. Og man kan også komme ind og besøge et af palæerne, hvis man har lyst til det, fordi det er blevet lavet om til et museum. Yeah, we also have a good view now of the Marble Church right in the middle here. And the Marble Church was built with inspiration from the Peter's Church in Rome. So of course in a way smaller scale. Yeah, we wanted it to be way bigger, but then we went bankrupt and we had some wars with Sweden, you know, the usual business. We had to do with this. It took us 150 years to finish, but I really like the result. And you can go and visit it. It's open every day, and also here in the weekends you can go all the way up in the dome. Ja, så har vi altså Marmorkirken, som er her i midten af palæerne, og Marmorkirken tror jeg faktisk 150 år at færdiggøre, fordi at vi gik altså bankerot, og der var lige lidt forskelligt, og man havde også planlagt, at den skulle være meget større, men man ændrer sig med det her resultat, og det er faktisk den største kuppel i hele Nordeuropa. Og hvis man har lyst, så kan man altså også komme op og besøge den. Det kan man her, man kan komme op i kuplen i weekenden, og ellers så på normale dage, så kan man altså bare komme ind i selve kirken. Det er gratis indgang. Okay, so now if we look to our left in front of us, we can see a lot of construction going on here. This here is the Paper Island, and it used to be the home of a very popular street food market, but because of the housing crisis, we needed more space to make apartments. So to end the housing crisis, they are now building the most expensive apartments in all of Denmark in there. Yes. So the government, they also stepped in because that doesn't make sense. So now it's going to be a mix of super rich people living in there and more normal people as well. Ja, så sejler vi forbi Papirøen her på venstre side, som er altså ved at blive bygget færdigt. Og der var altså før i tiden et rigtig populært streetfood-marked, men så fordi man manglede plads til lejligheder, så begyndte man altså at bygge lejligheder derinde. Og man bygger altså nogle af, som more fans, hello fans. Ja, så man bygger altså nogle af Danmarks dyreste lejligheder herinde. Det gør så også, at kommunen selvfølgelig træder ind og siger, at det giver jo ikke rigtig mening for os, hvis der skal være plads til mere normale lønmodtagere. Så derfor bliver jeg nødt til at lave plads til både de mere normale og de meget rige, så det kommer så til at være en blanding af dem, der bor herinde på Papirøen, når de er færdige. Yeah, we are on our way into the canals now of Christianshavn, and this here is a canal that was built 400 years ago by King Christian IV, and it is inspired by Amsterdam, so it's a very cozy place, and you will see a lot of people are living very close to the canals, also on houseboats on the canals, so out of respect for them, I will be having a quiet time on the microphone. You guys are more than welcome to talk with each other, and I will warn you about the bridges, but other than that, I will not talk on the microphone until we're out again here in the harbor. Okay? Ja, så sejler vi altså ind i Christianshavns kanal nu, som blev bygget for 400 år siden af Christian IV med inspiration fra Amsterdam. Og der bor rigtig mange mennesker meget tæt på kanalen, så for ikke at forstyrre dem for meget, så holder jeg simpelthen lige en stille pause med mikrofonen, og I er selvfølgelig velkommen til stedet at tale med hinanden. Men jeg skal bare lige holde stille pause, indtil vi er ude i den store havn igen, og så skal jeg selvfølgelig nok advare jer om broerne, når de kommer.
Okay, we have our first bridge coming up here, so please sit down and mind your head. Så kommer vores første bro, så vil venlig sidde ned og pas på hovedet. Mange tak. Baksana şuraya bir. Ha? Akşam şey gider mi? Westboro diye bir yer var. $1 milyon artık para değil ki oğlum yani. Yani para da yani değişimler var. Burada para. Şey gibi İstanbul'da da konuşuyorsun ya bu arada. Lan $1 milyon Bağdat Caddesi'nde alıyorsun yani. Bak işte şu meşhur. Bunun tepesine yürüyerek çıkıyorsun. O sonra bir de var. Oradan görüntüler görüyor musun? Evet de ben oraya çıkmam abi. Ben çıkarım. Asansör yok. Olsun. Ben Vatikan'a çıktım tepesine. Bu ne ki? Vatikan'a çıktın mı sen? O St. Petersburg'un tepesine. Oo inanılmaz. Bu bir şey değil. Olur mu abi? Yukarıdaki de tatlının şeyi değil mi? Tatlının kendisi. Türkiye'de olsa şarkı çalarlar ama. Böyle de eskiden böyle yapıyorlardı. Mimari çok iyi ya. Yukarıdaki ne abi? Kız çocuğu mu ne o? Evet öyle bir şey. Nerede? Evet, tepesinde. Tepede ne var yani? Bir tane çocuk tutuyor mu? Ne öyle bir şey.
so we have our next bridge coming up, and yeah, right after the bridge on our left side we have a good view of the Church of Our Savior, so have your phones ready, but please don't stand up while we're under the bridge. Ja, så har vi altså vores næste bro, der kommer nu, og lige efter broen, så på vores venstre side har vi et godt kig til Vor Frelser Kirke, men er lige ved med at stille jer op, mens vi er under broen. Mange tak. Kalkıp böyle bir şey alıyor. Şart. Şu an bir senede Yes, so it's right here, the beautiful tower of the Church of Our Savior. Ja, så har vi altså Vor Frelsers Kirke lige her til venstre. And yeah, if you want to, and if you're brave, you can go all the way up in the top. It's just 402 steps up. Ja, så man kan så komme hele vejen op i tårnet, hvis man har lyst til det. Det er bare lige 402 trin op. Üç tane yer var ama yürüyerek gidiyoruz. Şimdi bu arada ters tarafı. Buradan geri gidecek. Öbür suyun öbür tarafına geri bırakacak bizi. Böyle yürüyoruz. Aha, buraya kadar yürüyeceğiz. Ha? çok şirin bir yer ha. Kartpostallık derler mi? Okay, so yeah, we have our next bridge coming up. This one here is a very, very low one, so very important to stay seated and mind your head. Så kommer vores næste bro, og den her bro er en af de laveste, så det er meget vigtigt, at man lige bliver siddende og passe på broen. Mange tak. Şura bile güzel değil mi yemek yemek için? Böyle güzel kahve için. Öyle mi? Sen iyi biraz. Abi bayağı da. Uzarsan dokunur. Çatıda eleman, o da geliyor. Manzara, her yere manzara. Bu kanal şeye çok benziyor. Hollanda'ya çok benziyor. Amsterdam Beğenebiliyorum Amsterdam. Aynısı. Amsterdam böyle Niye? Ben de beğenmedim Amsterdam'ı. Ne açıdan? Amsterdam böyle kapışamaz. Gittin mi? Gittim abi. Ne farkı var? Ne farkı var? Ben beğenmedim Amsterdam'ı. Değil mi? Ben Hayır, gittim. ondan bahsetmiyorum. Tur da aldım. Bence daha iyi. Buranın kanalı daha biraz daha şey güzel. İkisini de ben de yani şey Amsterdam'ı çok severim ama kanalı hangi kanal? Ya kanal olarak diyorsun. Evet. Ha, kanal. Evler sağlı Ben soluna şey benziyor. olarak Yok bunu daha gecelemiyorum. Ben Amsterdam'ı genel olarak sevdim. Ama sevmedim değil mi? Ben de sevmedim. Hiçbir şey yok görmedim. O sorun değil bana, o sıkıntı değil. Biraz şey gibi yani. Evet, Ankara bir şey de var. Çok biraz gitti ama yani. Kanal olarak aynı. Ama Ben kanal ve evlerin yapıları aynı. Bak işte çok zengin olursa yapacağın şey böyle güzel şeylerin, güzel yerlerindeki evlerden birer tane alırsan gittiği zaman kalacak yerin olacak. Okay, so we have our next bridge coming, so please sit down and mind your head. Så kommer vores næste bro, så vil jeg sidde med og passe på hovedet. Mange tak.
şey olarak seviyorum. Yeah, and right in front of us we have the beautiful Black Diamond, this large black building. And yeah, the name comes from the surface of the building that will shine like a diamond. You know, when we have sun here once or twice a year in Denmark, it will look like a real diamond. So I hope you can see it a little bit here in the middle today, because the weather is so good. But yeah, it is also part of the Royal Danish Library, and it is the home of more than 700,000 books. Ja, så har vi den sorte diamant, som nu her er på vores højre side, og det er altså en tilføjelse til det kongelige bibliotek, og der er altså mere end 700.000 bøger derinde. Og grunden til, at man altså kalder det den sorte diamant, det er jo altså, fordi når solen skinner, så bliver vandet simpelthen reflekteret op på bygningen, og så ligner det altså en diamant, som glimter i solen. Yeah, and they also have a very nice cafe and culture center in there. So yeah, if you wanna have a coffee with a nice view, I can definitely recommend going in there. Så ja, det har altså også fået lidt af et kulturcenter og sådan en café derinde, så der kan også anbefale at tage en kop kaffe, hvis man har tid til det. Yeah, and if we look right ahead of us, also on our right side, we have this large glass building here. It's green glass. This here is Flux, and it was designed to look like Legos and containers. It's also part of the Danish Architecture Center. Ja, så har vi altså Flux, også det kendt som Dansk Arkitekturcenter, som er her i den her store glasbygning, som altså er designet til at ligne legopladser og containere. Og de har en rigtig fin legeplads og restaurant, og selvfølgelig også Dansk Arkitekturcenters udstillinger. Yeah, we are going into an area here with 9 low bridges, so I would recommend just staying seated, at least for the first one now, because we have a bridge right now. Yeah. Ja, så kommer der en bro nu, så jeg vender at sidde ned og passe på hovedet. Mange tak. Yeah, so we of course have the other one coming now, so yeah, please stay seated and mind your head. Så kommer den næste nu, så vender jeg sidde ned og passe på hovedet. Mange tak. Sit down, guys. Yeah, it actually is like around 60 centimeters. Yeah, but today's... Yeah, so we have this large brick building here on our right side that we are passing now. This here is the Royal Brew House, where they would brew beer for, it has been here for 400 years. And back in the days, the water here in Copenhagen was so polluted, so if you drank it, you would probably get very sick or maybe even die, so that wasn't really an option. So instead, unfortunately, we had to drink beer. It was very hard. And if you were a soldier for the king, you would actually receive 10 liters of beer daily. So yeah, people were a little bit drunk all the time. Ja, så vi sejlede forbi Kongens Bryghus inde på højre side, og det var altså her, hvor kong Christian 4 han fik brygget en masse øl. Og det var fordi, man kunne også ikke drikke vandet her i kanalerne i København, fordi det var så forurenet. Men man kunne så i stedet for at drikke øl, og hvis man var soldat hos kongen, så fik man faktisk udleveret 10 liter øl om dagen, sådan så man kunne drikke det. Og kongen han sagde også, at han ville altså ikke skrive under på noget efter kl. 12, fordi så var han simpelthen blevet så fuld, så han vidste ikke, hvad han skrev under på. Yeah, we have our next bridge coming, so please sit down and mind your head. Ja, så har vi den næste bro, der kommer nu, så vender jeg sidde ned på hovedet. Mange tak. Yeah, and if you look up to your right side, we have this large beige building. This is what is left from the first Christiansborg, and these are the royal stables, still used as royal stables, now the home of 20 horses. Ja, så har vi altså været der tilbage det første Christiansborg her på højre, og det er altså det, der overlevede branden, og det er altså de kongelige stalle, hvor der er plads, der er 20 heste i dag. We have another bridge coming, please sit down, mind your head. Så har vi endnu en bro, hvor vi næsten sidder ned og passe på hovedet. Mange tak. Ben de benim hanımı getiriyorum. Benim.
Okay, so I see a child standing up. Can somebody please get the child to sit down? Yes, Yeah, this also goes for the children, especially for them actually. Okay, we have the storm bridge coming now. This is a very narrow bridge, so this here is really important that you help your children to keep their heads, hands, everything inside. Of course also your own, so I will just check here on the sides. Ja, så kommer vi til stormbroen nu, som er det smalleste sted på turen, så der er det meget vigtigt, at man lige holder alt indenfor, og jeg kigger lige, om vi har alle hænder, arme og det hele indenfor, og det ser godt ud. Ja, we are ready to go. Bilgin, ben burayı haritadan save yaptım. Buraları save yaptım haritadan. Gene izledim. Burası şeyin şu bölge var ya, bak şu anda bunu geziyoruz. Burası Lloyd işte Garden var, bir de Palace var. Onun etrafında I think we can give a little hand, yeah? Or a big hand, of course. Yeah, for me, because she's a very skilled captain, you know, she's done this once or twice before, so yeah, she is taking us safely here through the canals. And we are continuing our journey now. We still see what is left from the first Christiansborg here up on our right side. And if we turn our heads a little bit further here, we can see this large yellow building. This here is the Museum of Thorvaldsen, and he was a very skilled sculptor, so he made a lot of sculptures, and he was actually so good that the Pope invited him to Rome to make sculptures for the Vatican. So the sculptures that are not in the Vatican, they are up here, and I can definitely recommend going there. They have free entries every Wednesday. Ja, så har vi altså Thorvaldsens Museum, som er den her store gule bygning, og på højre side, og der er altså en masse fine skulpturer igen, fordi at Thorvaldsen, han var så dygtig til at lave skulpturer, han har også inviteret til Rom for at lave skulpturer til pave. Og man kan besøge museet, der er faktisk gratis adgang hver onsdag, så man kan komme der og se, hvis man er interesseret. Yeah, this area we're sailing in here is called Gammelstrand or Old Beach, and up here on our left side is where all the fishermen and fisherwives, they would sell their fish back in the days. Ja, så sejler vi altså forbi Gammel Strand nu her, hvor man i gamle dage kunne se en masse fiskekoner især stå heroppe på bredden på venstre side og sælge deres fisk. Det er der så ikke længere i dag. Yeah, and also coming up on our left side in front of us we have a warrior on a horse. It's a rearing horse. This here is Bishop Absalon, and we often say that he actually founded Copenhagen, but it turns out he was a little bit late because there has been people in this area since the Stone Age. Ja, så har vi altså Absalon, som sidder på sin hest heroppe på venstre side, og man plejer at sige, at han grundlagde København, og vi har så fundet ud af, at der faktisk har været mennesker i det her område siden stenalderen. Yeah, so we have our next bridge coming, so please sit down and mind your head. Så kommer vores næste bro, så vil vi venlige sidde nede og passe på hovedet. Mange tak. Şey seviyorum. Less touristic, I think. Yeah, and if you now turn your heads to the right side, you can see we have this large castle here. This is the Christiansborg Palace, and this is number
5 castles actually here on this place here. So we started having Bishop Absalon's castle, Copenhagen Castle, the first Christiansborg, second Christiansborg, and now today the third Christiansborg. And this is the home of the Supreme Court, also the Parliament and the royal reception rooms that you can also visit. You can also visit the tower if you like. It is for free. You just wait in line for the elevator and then you will have a wonderful view of Copenhagen from up there. Ja, så sejler vi altså forbi her i Christiansborg herinde på vores højre side, og det er altså det 5. slot, som ligger her. Og der startede vi altså med at have Absalons borg, så havde vi Københavns slot, så havde vi det første Christiansborg, det andet Christiansborg, og nu altså i dag det 3. Christiansborg, som altså her, hvor Folketinget er, Højesteret og også de kongelige repræsentationslokaler, som man også kan besøge. Og så har vi altså også tårnet, som man jo faktisk kan komme op i gratis, hvis man har lyst til det. Der skal man bare vente på at kunne komme op med elevatoren, og så bliver man altså taget hele vejen derop og har en fantastisk udsigt deroppe fra. Yeah, and we have, of course, another bridge coming, so yeah, please sit down and mind your head. Så kommer der endnu en bro, så vend jer sidde ned og pas på hovedet. Mange tak. Uçaktan. Abi ben değil, biz saat kaça bile kadar içtik. Sen o kadar şeyden sonra sen yok. Elinize bakın yaşlanmadan. Ona mı de geliyorsun? Ben de bir şey Yeah, so we have come to the saddest part of the tour. If you look up here to your right, we have what is left of the 400-year-old stock exchange that burned down actually almost 4 weeks ago. Oh, Ja, så har vi altså været der tilbage af børsen, som altså brændte for snart 4 uger siden, heroppe til højre, og som ellers kunne have fejret 400 års jubilæum i år. Og ben her gittiğim yerde bir tane eski bina var. Bu da 400 yıllık binayı yaptı. Yeah, so we have another bridge coming, so please sit down and mind your head. Så kommer der endnu en bro, hvor vend jer siden og pas på hovedet. Mange tak. Mind your head. Öyle mi? Yeah, and if we look up here to our left side, we can see the National Bank of Denmark. And this here was designed by the Danish designer Arne Jacobsen. He actually designed everything in there, from the pencil sharpeners to the tables to the chairs to the outside. And then unfortunately, he died before it was finished. Ja, så har vi altså Nationalbanken her til venstre side, som er designet af Arne Jacobsen, og han har altså faktisk designet alt derinde, fra lamperne til bordene til stolene, og også ydersiden, og så døde han altså desværre, inden han kunne se det stå færdigt. On our right side now, we have the kayak bar here as a little personal recommendation. If you don't know where to eat lunch or dinner, this is a very great place. You can also rent a kayak. Ja, så har vi altså kajakbar her på højre side, som er et virkelig fedt sted, så det kan jeg altså klart anbefale, hvis man ikke lige ved, hvad man skal spise til frokost eller aftensmad, eller hvis man bare vil lege en kajak. Yeah, we have our next bridge coming, so please sit down and mind your head. Så har vi vores næste bro, men jeg sidder og passer på hovedet. Mange tak. Neden Kopenhagen diye question mark yapıyordun ya. İşte tokat gibi suratına vurdun. Hayır ya, ben her şeyde böyle güzel bir yerinde de var. Almanya'da her şeyde var. Ya yani şeyde var. Hamburg'da böyle mi, değil mi? Hamburg güzel böyle. Yakın. Yeah, so now we are back out here in the big harbor. Hamburg da güzel abi. Hamburg da güzel ama bu daha güzel. Today we had a lot of traffic going on, so a lot of smaller boats and bigger boats, canal cruises, harbor buses, kayaks, and also you will see people bathing here in the harbor, because the Danes, they will jump in the ocean no matter what season. So for this to be possible, it's of course important that the harbor is clean, and we have had a lot of initiatives over these last years to keep it clean, and one of them is also one where Strömmer here, the canal cruise, we are also part of that.
So we have put out a lot of fish kindergartens all around the harbor, so the fish, they have some place to hide and breed and live. And now we actually have around 16 different species of fish living in the harbor, so they are helping with the environment. And we also have underwater trash bins that will suck in all the trash from the canals, and then we can empty them and take the trash out of the harbor. So yeah, when you chose to sail with us, you are also supporting our initiative, so thank you for that, for helping keeping the harbor clean. Ja, så sejler vi altså herud tilbage i den store havn nu, og der har vi altså set meget trafik i dag på vores tur. Vi har jo set, der også folk, der sejler kajak og større både og mindre både, og alt det her, det er altså muligt, fordi der har været en masse initiativer til at holde havnen ren. Blandt andet her hos Strømmer, der er vi med til at holde havnen ren ved at have sådan nogle såkaldte fiskebørnehaver rundt omkring i havnen, hvor fiskene de altså kan gemme sig og få simpelthen føde unger. Og så har vi altså fået omkring 16 forskellige arter nu her i havnen. Derudover så har vi altså også undersøiske skraldespande, som altså er i kanalerne, som altså suger skrald ind fra kanalerne, og så kan vi fjerne skraldet fra havet. Så ja, det er vi altså sejlet med Strømmer, så har jeg altså også hjulpet med at passe på havnen, så mange tak for det. Yeah, and if you look to your left now, we have this long green building. This here is the place where people would wait to go to the ferry, with the ferry to Sweden. So yeah, a lot of Danes and Swedes, they daily commute. But nowadays we actually have a bridge. We got that in 2000, so no more need for the ferry. So today it is an exclusive club and also a restaurant. Ja, så har vi altså den gamle færgeterminal, som er den her lange grønne bygning inde på venstre side, som var blevet brugt dengang, at der var en færge mellem Danmark og Sverige. Det er der jo altså ikke længere i dag. Der kan man i stedet for bare tage Øresundsbroen, og så tager det cirka 15-20 minutter, og så kan man altså være i Sverige ret hurtigt. Så ellers i dag der er den altså blevet lavet om til restaurant og en eksklusiv klub. Yeah, and also the bridge here coming up in front of us is the Kissing Bridge, also known as the Missing Bridge. It took a lot of time to finish this bridge, so the constructor went bankrupt, and then they used the wrong material, so people were falling on their bicycles. Yeah, so they had to redo it many times, but now it's here, and it is of course under construction again, but yes, it is working more or less. Ja, så har vi altså Inderhavnsbroen, som vi sejler under nu, også kendt som Kyssebroen, og der har været mange problemer med den, blandt andet så kom man til at bruge det forkerte materiale på broen, så når man cykler i regnvejr, så kunne man altså risikere at falde. Så ja, den skulle laves op nogle gange, men nu er den altså færdig og simpelthen virker igen. Yeah, we are almost back now in Nyhavn, where we started. So we are, I'm just gonna tell you one last thing here before we are home. So of course Nyhavn is very famous in itself, but there was actually a very famous person who used to live in Nyhavn, and his name was Hans Christian Andersen, the fairy tale writer. Yeah, and he lived here in the 3 different houses. So the first house will come up on our right side. It is a small, narrow white house with a rooftop. You can maybe spot it already here now, but we will also see it better in a second. Ja, så hos Andersen, han plejer faktisk også at bo i Nyhavn. Han bor i 3 forskellige huse her i Nyhavn, og det første hus kommer til at være på vores højre side. Det er det smalle hvide hus med tagterrassen, der kommer til at være lige her efter den store båd. Yeah, so Hans Christian Andersen, he wanted to be a ballet dancer. That's why he wanted to be so close to the Royal Theatre. He was not good enough, so instead he became a fairy tale writer, which he was very good at. Yeah, and it's coming up right here. You see there's this narrow house here. Så har vi det hvide hus her, det er altså her hos Andersen plejede at bo. Og han ville altså gerne have været en balletdanser faktisk rigtigt, så derfor ville han gerne bo tæt på det kongelige teater. Det blev han så aldrig, i stedet for så blev han simpelthen en rigtig dygtig eventyrforfatter. Yeah, so now all that is left is just one last bridge. So yeah, please sit down one last time and mind your head. Ja, så er der tilbage nu, det er altså bare en enkelt bro, så vi vender siden og pas på hovedet. Mange tak. Mange tak. Mange tak. Abi bence çok kolay bir şey. Ben konuşuyordum. Yani ben konuşuyordum işte bütün gün. Central Park'tayken. Yeah, and the 2 other houses that Hans Christian Andersen also used to live in, they will be coming up on our left side. So it is the red one under all the scaffolding and the orange one just after the boat here.
Ja, så Otto Andersen, han plejer faktisk også at bo i de 2 huse, der kommer her på vores venstre side. Det orange, og så det røde lige ved siden af under stilladset. Right here, these 2 houses there. Så altså lige her. Yeah, and he wrote a lot of fairy tales. Actually, also he wrote The Ugly Duckling about his life and not becoming a ballet dancer. And our boat here today is also called The Ugly Duckling because all of our boats are named after his fairy tales. Yeah. Så hos Andersen har skrevet blandt andet også Den Grimme Ælling om den her oplevelse med ikke at blive balletdanser. Og vores båd i dag hedder faktisk også Den Grimme Ælling, fordi alle vores både de er så opkaldt efter H.C. Andersen eventyr. Yeah, so we are almost back where we started now, so I guess all that is left for me to say now is just thank you for choosing Strømmer. I hope you enjoyed it. I hope you will have this nice weather for the rest of your stay, but this is Denmark, so I don't think so, but I will cross my fingers for you. But yeah, I'm glad that you let me show you guys my home city. Ja, så vil jeg bare sige mange tak, fordi I valgte at sejle med Strømmer. Jeg håber, I har nydt turen, og så håber jeg får en fortsat god dag her i København. Evet, bu dediğim gibi abi hakikaten en ciddi ve en güzel yerleri gezdirdi. Ya bir de bu açıdan görmek daha iyi. Şimdi yürürüz ama hani şey değil. Ama burası kapalı gördün mü? Kapalı, evet. Aslında o daha iyiydi ama. Bu daha iyi. Bence de bu daha iyi. Bence de bu da öyle. Yağmurda falan o iyi olur. Bir de resim çekemezdim. Evet evet. Güzel bir tur. Ben tutuyorum. Ben de tutarım.